Hej Mia, det er mit podcast om nervesystemet, og det må vi. Og undskyld, hvis jeg er lidt hæst. Klokken er ret mange. Nervesystemets opbygning. Overordnet så kan nervesystemet opdeles i centralnervesystemet og det perifere nervesystem. Centralnervesystemet det er hjernen og rygmarven, som er markeret på figuren til højre med lyserødt, hvorimod det perifere nervesystem det er det, der er markeret med blåt. Det perifere nervesystem det kan overordnet inddeles i det somatiske og det autonome system. Det autonome system det er det, vi ikke selv har kontrol over. Det er for eksempel vores kitler og vores skelettmuskulatur. Og skelettmuskulatur den er for eksempel i forbindelse med fordøjelsen, hvilket vi ikke rigtig kontrollerer. Det kører bare helt automatisk. Det somatiske det kan man inddele i det sensoriske og det motoriske. Det sensoriske det er for eksempel hvis en sansecelle for eksempel på min hånd, hvis nu sætter den på en varm kogeplade, så sender sansecellen, den mærker det så, den sender så signal gennem hele nervebanen op til hjernen, så op til centralnervesystemet, om at min hånd er på en varm kogeplade. Derefter sender centralnervesystemet altså signal ned til det motoriske system, som så giver besked om, at min hånd skal flytte sig fra kogepladen. Den enkelte nervecelles opbygning. Den enkelte nervecelle den er opbygget af en soma, som er nervecellens krop. Inde i somaen der ligger der så cellekernen. Og ude for somaen der vokser de her dendritter, som er her, hvor signalet det modtages. Signalet det sendes så ned gennem aksen, som er hvor rundt om aksen der sidder der de her myelinkæder, som er fedtholdige celler, som øger impulshastigheden. De sendes så ned til de her endeknopper, hvor der er en synapse, hvor signalet så sendes videre til den næste nervecelle. Og ja, her der kan du så se en synapse, og synapsen kløften mellem to nerveceller. Det her det er den præsynaptiske neuron, som sender signalet videre til den postsynaptiske neuron, som den som modtager signalet. Men det der sker her vil jeg komme ind på senere. Når en nervecelle den er i hvilestadiet, så har den en negativ, eller så er den negativt ladet med minus 70 MV, og det er fordi at de her ionkanalerne, kalium-ionkanalerne, nogle af dem de skal aktiveres, men de fleste af dem de står bare åbent, så kalium det kan strømme lige ind i cellen, hvorimod at de her natriumioner det kan de ikke, det kan de ikke, fordi der er de fleste af de her ionkanaler, de skal aktiveres, for det er, at at natrium kan komme ind i cellen. Og så er der de her ionpumper. Her der kan du se på figuren kan du se et billede af en ionpumpe. Og ved forbrug af 1 ATP, så sender den her ionpumpe 3 natriummolekyler ud, og den tager 2 kaliummolekyler ind. Derfor så er der et overskud eller en højere koncentration af kalium inde i cellen og en højere koncentration af natrium uden for cellen. Den her forskel, den danner altså den her spændingsforskel. Og det er den her spændingsforskel, som bruges til at sende et elektrisk signal gennem nervecellen. Når en nervecelle aktiveres, for eksempel en sansecelle, så aktiveres de her ionkanaler, så natrium kan komme ind i cellen. Og det kan man se ved, at natriumkurven den stiger her fra at være på minus 70, så kører den over tærskelværdien, som er minus 50, og så kører den op her, så at natrium kan komme ind i cellen. Det kan også ses på figuren helt over til højre, hvor den er i hvile. Der kan natrium ikke komme ind, fordi at ionkanalen den er lukket her. Men så bliver den aktiveret, og derfor så kan natrium, fordi at der er en højere koncentration uden for cellen, så vil natrium strømme ind i cellen, og det vil gøre, at cellen vil depolariseres. For før så var den i minus, og nu er den altså kommet i plus på grund af den her øgede mængde af natriumioner. Denne her port bliver åbnet, gør så, at den inderste port bliver lukket, og til sidst så vil begge porte være lukket.
Og det er skyldet, det man kan se på figuren i midten. Undskyld, det er lidt forvirrende. Men i figuren i midten, der kan man se, at når natriumforbrug, eller når natriumniveauet, eller koncentrationen af natrium inde i cellen er på sit højeste, eller bliver højere og højere og højere, så vil det gøre, at kalium-ionkanalerne, de vil blive aktiveret, og derfor så, fordi der er en højere koncentration af kalium inde i cellen end uden for cellen, så vil kalium så strømme ud, hvilket vil gøre, at den repolariseres hernede og her. Så man kan se, at kalium, den vil simpelthen strømme ud. Ja, det var sådan set det, jeg ville vise her. Og det er altså den her måde, at signalet det går gennem nervecellen. Når at signalet så kommer til endedråben, så er det ikke længere, eller så bruger den ikke længere det eller elektriske signalering, så bruger den kemisk signalering, og det gør ved, at nerveimpulsen den kommer her, og den aktiverer så, at de her ionkanaler for CA2, de bliver aktiveret, så det kan komme ind i cellen. Og det, at det her molekyl gør, det er, at de rykker til de her vesikler, som indeholder transmitterstoffer, og når de bliver rykket, så løber de ned mod membranen, som de smelter sammen med, og herved afgiver de sine transmitterstoffer. Og transmitterstofferne, de går så ind videre til den næste neuron. Og det kan man se over på figuren nederst her. Her kan du se synapsekløften, og her er den nederste celle. Den modtager så det her blå transmitterstof, og det sætter sig på en receptor, som gør, at receptoren den åbnes. Og når receptoren åbnes, så kan natrium komme ind i cellen. Hvilket man går lidt tilbage, så kan man se figuren her. Så kommer natrium ind i cellen, og den samme udvikling vil altså ske her. Så natriumniveauet det vil stige, og bagefter så vil kalium komme ud af den, og derved sende signalet videre i den næste